Goddag igen, Claes. Og du har noget på hjertet. Du vil gerne tale om retssikkerhed i relation til den debat, som kører for øjeblikket i medierne på det familieretlige område. Vi er i september 2023, og vi diskuterer stadig det samme, som vi har gjort de sidste 30 år. Men du har selvfølgelig som sædvanligt nogle gode kommentarer til emnet. Lad os høre. Ja, jeg vil godt gemme retssikkerheden en lille smule. Du må minde mig om det om lidt. Men det, jeg har set her de sidste dage, det er, at nu er de store erhvervsinteresser på familieretsområdet, de er ved at komme på banen. Det drejer sig om advokaterne. De fører jo retssager, og de vil gerne have alting hurtigst muligt over til domstolene. De er jo så fat på, at der er lang ventetid hos Familieretshuset, men det er der jo også hos domstolene. Ja. Så er der socialrådgiverne, og de protesterer imod, at der skæres ned på personalet i Familieretshuset. De vil endda have flere ansatte, selvom Familieretshuset nu er kommet op over 800 ansatte. Og det kan heller ikke undre, når der er en del ansatte socialrådgivere i Familieretshuset. Psykologerne, de har ytret sig for længe siden, og de synes selvfølgelig, at der skal være plads til grundige undersøgelser. Og de grundige undersøgelser skal selvfølgelig laves, inden sagen kommer for retten. Så der er nogen, der hygger deres egen kartofler. Det kan være et tegn på, at alle de her organisationer skønner, at der er noget på vej. Men jeg synes, at de glemmer det store perspektiv, nemlig barnets perspektiv. Ja. Den her lovgivning har vi på grund af børnene og hensyn til dem. Ja. Og enhver ved, at børnene er utålmodige, og de kan i mange tilfælde ikke bære bræt under en venteperiode og blive afskåret fra den ene forælder. Men det er der ikke noget særligt om fra de der store organisationer, og det synes jeg er fuldstændig galt og skævt. Men det er også et kæmpe problem i familieretten, og det har det jo været i alle årene. Det er, der ikke ligger nogen tidsfrist i forhold til, hvor lang tid skal en sag behandles, før der bliver træffet en afgørelse. Og der er jo masser af eksempler på sager, der trækker ud i efterhånden årevis, hvor der ikke bliver truffet en afgørelse. Det vil sige, at den ene forælder og børnene, de typisk glider fra hinanden på grund af et sagsbehandlingsforløb, som der er ikke nogen tidsfrist på det. Jeg synes, det interessante er ikke så meget forløbet, men resultatet. Ja. Fører det til, at barnet bevarer en længerevarende, en stabil, en omfattende kontakt med begge forældre, eller i hvert fald med begge forældre, der er rimelige, har en nogenlunde rimelig forældreevne. Der kan være ganske enkelte, der helt mangler forældreevne. Det er jo det, der skal være resultatet. Men det er det problem. Men man gør meget ud af processen, og specielt de personer, der er interesseret i det. Og som du nævnte, nu er det mig, der minder dig om det, men det gør jo ikke noget. Som du nævnte, så er retssikkerhed jo en af de store ting. Og det er fordi, at der er mange politikere, der har liket en lidt underlig rapport om retssikkerhed fra noget, der hedder Justitia. Ja. Og jeg synes, at det er små ting, de gør opmærksom på, og jeg synes, at de glemmer de holdepunkter eller principper, man normalt lægger vægt på, når det drejer sig om retssikkerhed. Hvis jeg bare skal nævne et af principperne, så er det forudsigelighed. Retssikkerhed skal beskytte borgerne og brugerne af bestemt lovgivning, så man nogenlunde sikkert kan se, hvad er det, loven går ud på, hvad skal den sikre. Ja. Og sådan er det desværre ikke med forældreansvarsloven. Der står i paragraf 19 stykke 1, at barnet har ret til samvær med den forælder, der ikke bor hos. Men både du og jeg ved,
at i masser af tilfælde, der ser man bort fra den ret. Ikke bare i ventetiden, men også som konsekvens, sådan at rigtig egnede forældre bliver afskåret fra at se deres barn. Og så det er jo ikke meningen, men det er fordi, der er så mange krummelurer andre steder i lovgivningen. Så den retssikkerhed, der skulle ligge i forudsigelighed, der sådan er et hæderkronet princip i juraen, den er der ikke i forældreansvarsloven. Og der skulle man se at få ryddet op, simpelthen. Men det er et af de problemstillinger, der er med den nuværende lov, og det er jo også noget, som advokaterne har været fremme og kritiseret, det er jo, at mængden af overvåget samvær har været kraftigt dalende. Og det vil sige, at man har ikke en kinamands chance for at kunne vurdere, om der er et problematisk forhold imellem børnene og den ene forælder, fordi man simpelthen ikke laver de her sådan, overvåget samvær i et særligt stort omfang i forhold til før. Så der har vi faktisk et område her, hvor lovgivningen er blevet markant værre, end det var før. Fordi man har sgu ikke nogen mulighed som sagsbehandler for at kunne gå ind og så vurdere, om den ene persons påstand er sand eller falsk i forhold til relationen mellem den anden forældre og dennes børn. Medmindre der kommer nogle andre sagkyndige ind, der ligesom siger, jamen deres relation, den er god eller den er dårlig. Så man har jo ligesom ikke noget at gå ud fra andet end den ene forældres påstand. Så det, at man har skåret ned på det område der, det er ret katastrofalt. Ja, det kan man sige, selvom jeg jo generelt er skeptisk over for at overvåge samvær, og det er fordi, jeg kender nogle sager. Den ene fremgår jo af en video. Jeg kender nogle sager, hvor der absolut har været usaglig overvågning. Altså overvågningsrapporterne siger noget andet, end det der rent faktisk er sket. Okay, ikke? Ja. Men det kan være, at jeg skal gå videre med nogle af retsprincipperne, fordi et andet meget hæderkronet retsprincip, og det tror jeg alle kender, det er lighed for loven. Og hvad ligger der så i lighed for loven? Jo, det er det med, at borgerne skal kunne føle, at loven ikke indirekte diskriminerer bestemte befolkningsgrupper. Og når loven nu siger, at man vil bekæmpe vold, så er det jo underligt, at der er masser af tilfælde, hvor en forældre oplever, at de ikke får samvær, end ikke det overvågede samvær, du taler om. Bare fordi der ligger en eller anden voldsbeskyldning og kører rundt i systemet. Men, og det tror jeg har nævnt tidligere, når vi har snakket sammen, der er en mor, der har haft barnet boende i fængslet i 3 år, selvom faren var udenfor, og hun var fængslet for mord. Altså, hvad er det for et system, der lader rygter og underlige mistanker afskære en forælder fra barnet, men samtidig lader barnet bo i et fængsel? Det kan da ikke være godt, sammen med en morder. Det er altså i den grad, hvis man ikke kalder det gagag, og det er jeg lige ved, men nu skulle vi jo tale om de der retsprincipper, der var rimelig anvendt. Det er i hvert fald ikke lighed for loven. Og den rapport, der er på fint farvetryk, og som fylder 52 sider og siger, at nu vil vi kigge på retssikkerhed, jamen, det har de slet ikke taget med. Det er da temmelig rystende i forhold til, hvor meget vold fylder i forbindelse med diskussionen om forældreansvarsloven. Ja. Men altså i det her tilfælde med moren, der var i fængsel, der kan det godt være, at hun var den bedst egnede af de 2 forældre, og man faktisk har undersøgt den her sag grundigt og kommet frem til den rigtige beslutning. Det ved vi ikke. Vi ved det jo sådan set ikke. Og det er jo lige præcis det, du påpeger. Det er jo, at den tilfældighed, der ligger til grund for afgørelserne, er umulig at gennemskue. Og når lovgivning og praksis ikke er gennemskuelig, så er der ikke tale om retssikkerhed mere, fordi så bliver lovgivningen, konsekvensen af de forskellige domme, der bliver truffet, den bliver for tilfældig. Vi aner ikke, hvordan sagerne ender. Ja, det har du ret i. Ja. Det går faktisk ind over forudsigelighedsprincippet, ikke? Og der kan man jo sige, hvis der var en ordentlig statistik. Jeg har lavet en video i en anden sammenhæng, hvor jeg netop understreger, at der skal være ordentlig statistik. Og hvis man havde planlagt loven, som man havde planlagt andre love, med at man havde fået noget tal på bordet, så ville vi også vide nu,
Jeg har spurgt direkte om det. Hvor mange mordere har barnet med i fængslet, for eksempel, ikke? Der er jo også nogle andre sager, hvor man kan sige, det er oplagt, at voldspersoner, de får lov til at se deres barn. Det er jo ikke bare et kønsproblem. Der var en præst, læste jeg forleden, som slog sin kone ihjel. Og den, der skrev om det på Facebook, har jeg ikke kunne tjekke så meget, men vedkommende vidste om den her præst, at han 2 gange om ugen fik besøg i fængslet af sine døtre, selvom han altså havde slået moren ihjel, ikke? Og vedkommende, jamen det var en stakkels person, der ikke så sine børn nu i snart 4 år. Ja. Og han skrev, at jeg kunne ikke få samvær, fordi der var konflikt. Hvis jeg havde samvær, så var der jo ingen konflikt. Ja. Og sådan er situationen. Ja. Og så er det jo underligt, at man påstår, at man beskytter børn imod vold og alt muligt andet. Ja. Der er noget andet, du gerne vil snakke om, det er proportionalitet. Ja, og det er måske et af de sværeste principper at illustrere. Men jeg kender faktisk en politimand, og jeg vil bruge ham som eksempel. Han kan jo godt blive sendt ud, hvis der er nogle unge, der laver uro på byens torv. Og hvis han så tog sin tjenestepistol og plaffede lidt efter dem, jeg vil tro, når den første eller den anden var faldet, så vil uroen nok holde op. Ikke? Og det er noget med proportionalitetsprincippet, at sådan må politiet ikke gøre. De må ikke lave noget, der gør mere skade, end det, man skulle forhindre. Det er præcis. Og proportionalitetsprincippet er der jo ikke, når man afbryder børnenes kontakt med den ene forælder, der måske har et netværk, så er der bedsteforældre, onkler, tanter, fædre og kusiner, legekammerater. Når man afbryder det, så viser mange internationale undersøgelser, at så gør det kæmpe skade på barnet. Det gør mindre skade, siger samme og andre undersøgelser, at barnet indimellem skal høre nogle voksne hæve stemmen og komme op og diskutere lidt for kraftigt. Ja. Det kan de faktisk godt klare. Ja. Og jeg tror, der er mange, der kender eksempler på bedsteforældrepar, der er vidt forskellige, og måske ikke kan døje hinanden. Men i realiteten kan børnene godt tilpasse sig den situation, eller forskellige typer idrætsledere, for eksempel. Og der er jo slet ikke proportionalitet, når man så siger, jamen på grund af konflikten, forældrene er uenige, så må barnet fjernes fra den ene forælder. Men det er jo også en genganger i alt, hvad der handler om sagsbehandling i det familieretlige. Det er argumentet om, at forudsætningen for, at der skal være samvær, eventuelt være 7-7-ordninger, det er, at der er et godt samarbejde. Ja, og man kan sige, for jurister er det naturligt. Mange af dommers og juristers arbejde, det går ud på, at man skal enten holde med den ene eller med den anden. Man skal afgøre en sag af hensyn til den ene part eller den anden part. Men det kan man jo ikke, når man samtidig ved, at det er godt for børn at have en varig og god kontakt med hele deres familie. Nu havde vi en samtale sidste gang, der handlede om, hvad den internationale forskning siger på området. Netop det her med, at om forældrene samarbejder godt eller dårligt, det er faktisk mindre væsentligt, end om barnet har en god kontakt til begge forældre, når vi snakker om barnets udvikling. Men i Danmark har vi så det princip, der handler om, at hvis der ikke er noget godt samarbejde, hvis der eventuelt er konflikt mellem forældrene, og det kan så være, at den konflikt den er blevet forårsaget af hele processen, i vores familieretlige system, det er den jo meget ofte, at så er det bedre, at barnet får reduceret sit samvær med den ene forælder. Men du tænker lidt anderledes i forhold til det her, ved jeg. Samarbejdet, som påstås at være så væsentligt, fungerer jo normalt på den måde, at forældrene de kommunikerer sammen og snakker om, hvem de kan hente børnene osv. Prøv at tale lidt om det. At det her sådan med, at det her med, om der er konflikt eller ej, om det er måske ikke er så væsentligt endda. Ja, forældrene behøver jo ikke egentlig at samarbejde. Det synes jeg heller ikke, man skal sige til dem, at de skal gøre. Jeg ved godt, at jeg er kommet til at sige det et par gange.
Men samarbejde er måske et forkert ord at bruge, fordi det er jo en skilsmisse, de går igennem, hvad enten de har et formelt ægteskab eller ej, så er det jo en slags skilsmisse. Ja. Og så er der noget ved hinanden, man ikke kan lide. Man er blevet træt af. Ja. Og derfor skal man ikke forske for meget af det, der hedder samarbejde. Men man skal mere koncentrere sig om at lave nogle praktiske ordninger. Ja. Og de praktiske ordninger ligger der jo allerede. Det er jo ikke så tit, at forældrene skal aflevere barnet hos den anden forælder, netop fordi der er dagplejer, vuggestuer, ja. Der er børnehaver, der er skoler, der er klubber, der er fritidsordninger, hvor den ene forælder kan aflevere, ja, og så kan den anden modtage. Præcis. Skulle det endelig ske, at de står og råber op og skaber sig, så har vi jo i hvert fald her i Danmark muligheden for at sætte en mellemmand ind, hvis de ikke selv finder det, en eller anden person fra det offentlige, der er hensyn til barnet, tager fat og siger, nu hjælper vi altså der, nu kan overleveringen af barnet ske på det her offentlige sted, på biblioteket eller et eller andet. Sådan nogle ordninger må kunne findes. Ja. Og det vil sige, at man kan sige, at konflikten er jo egentlig væk. Ja. Men, der vil jeg godt sige, at der er nogle undtagelser. Der kan jo være en undtagelse, hvis en forælder stalker den anden. Ja. Det vil sige, foretager mærkelige telefonopringninger hele tiden, sender væmmelige sms'er, ikke svarer på kontakt. Det er måske ikke stalking, men i hvert fald om barnet. Men i hvert fald, hvis man opsøger og generelt chikanerer den anden, der er jo så heldigvis kommet et tillæg til straffeloven, sådan at hvis man kan dokumentere stalking, og det ser grimt ud, så kan man efter straffeloven tage fat på det. Og det er jeg egentlig vældig glad for så skal de ikke sidde og bedømme det inde i familieretshuset. Det har de slet ikke forudsætningerne for. Men igen for at vende tilbage til det emne, vi har taget op i dag, netop der handler om retssikkerhed. Så er selve begrebet, at der er konflikt imellem forældrene, jo fuldstændig ugennemskueligt. Hvad er det? Hvad er konflikt imellem forældrene? Hvem har fastsat rammerne for, hvad der er konflikt? Ja, det har du fuldstændig ret. Vi aner det ikke. Nej, de har jo ikke vil definere, hvad konflikt er. Og man kan sige, til daglig bruger vi ordet meget, meget vidtspændende, fra at vi taler om konflikten i Ukraine, eller mellem Ukraine og Rusland, eller sige, eller i Syrien for eksempel. Og så, at der er vist konflikt, som bare betegner, at folk er uenige. Det er præcis. Men realiteten er, det har du og jeg har set i mange sager, at der skal ikke så meget til, så kalder de det konflikt, eller høj konflikt. I realiteten, bare hvis man er uenig. Og den der far, der skriver lidt skarpt, men morsomt om den her præst, som han... sagen har været omtalt i avisen, som man åbenbart kender til. Ikke? Han har jo lidt ret i, at der var ikke nogen konflikt, hvis der var samvær, men nu får han ikke samvær, fordi der er konflikt. Ja. Og der skal altså ikke ret mange dårlige sagsbehandlere til, at man ender der. Og det er jo så også derfor, at der ikke er nogen forudsigelighed. Barnet har ret til samvær, men det har det ikke alligevel. Nej, og det er det, der skal gøres noget ved. Så punkt 1, vi ved ikke rigtigt, hvordan konflikt defineres. Det ved vi ikke. Det er op til den individuelle sagsbehandler at vurdere, hvor stor eller hvor lille konflikten må være. Det er det ene. Det næste punkt, der så kommer på dagsordenen i forhold til retssikkerhed, det er, at der står i vejledningerne til loven, og det er jo en del af lovpakken, vejledningerne, at det er ligegyldigt, hvem der laver konflikten. Fordi uanset hvem der laver den, så er det samværsforældrene, der ryger. Ja. Altså, der har det jo sådan, at det er jo akilleshælen i det. Alt det, der er galt med den her lovgivning, det er, vi undersøger ikke sagerne. Vi har ikke nogen definitioner på, hvad konflikter er for noget. Og i øvrigt så er det ligegyldigt, hvem der laver konflikterne. Fordi skyldspørgsmålet er ikke centralt i det her. Så uanset hvem der laver konflikterne, så er det samværet, der ryger. Så er det typiske faren og børnene, der får afbrudt samværet. Ja. Selvom det måske er moren. Og det har både direktøren for statsforvaltningen i gamle dage erkendt, og det har direktøren for familieretshuset også erkendt. Ja, det er sådan, det er. Det er ligegyldigt, hvem der laver problemerne. Så er det samværet, der ryger.
Det er et retssikkerhedsmæssigt problem. Ja, det er det. Men nu vil jeg jo gerne tage nogle af de fine juridiske principper med. Når jeg blandt andet har lært samfundsfag ved universitetet, eller jeg har en eksamen der, ikke, og har undervist i det i mange år. Ikke? Og jeg vil også gerne svare på en juridisk rapport, som forekommer mig at være lidt tynd. Ikke? Men jeg vil sige et andet begreb, som er lige så uklart og udflydende i familieretten, ikke i strafferetten, det er begrebet vold. Ja. Det har vi jo til dels snakket om, men det kommer også ind i forbindelse med det, der hedder uskyldighedsformodningen. Det er det andet retsprincip, der siger, at man er uskyldig, indtil det modsatte er bevist. Det gælder jo reelt ikke i familieretten, hvor masser af forældre kan fortælle, at vi bliver anklaget for dit og dat og dut. Jeg kan huske, at der er en, der har skrevet en bog om, at være blevet anklaget for både det ene og det andet og det tredje. Og det trækker alt sammen ud, så han ikke får sit barn at se. Okay. Og det er da rent udsagt forfærdeligt. Yep. Så der er 4 retsprincipper. Altså det med proportionaliteten og uskyldighedsformodningen. Og så er der også lighed for loven, og det, at der skal være forudsigelighed. Det er alle de 4 retsprincipper, der i hvert fald bliver krænket. Og hvis, jeg synes, at nu må juristerne tage sig sammen og tage fat på det der. Jeg synes ikke, jeg kan ikke tro, at alle jurister kan leve med en så dårlig rapport,